Hej alle sammen. Det er så Kals og Kuxi for den her for sjov fight. Og ja, vi prøver det på dansk for en gang skyld. En gang skal jo være den første. Ja. Yeah. Så se hvor man kan få views for det, eller man kan altid bare have det godt. ja. Men vi prøver mere på universelle views, i stedet for det bare er dansk. Nu skulle vi bare lige prøve for sjov. Lige præcis. Og vi har tænkt os at på en top den her gang. Ja, vi prøver at spille 2 top, i stedet for en jungle også. Og vi føler på Renekton og Fiora. Oh ja. Vi føler for det. Vi føler fandme for det. Jeg føler for det. Ja. Nå ja, hvem er de, der har givet det skin? Det kan jeg ikke huske. Nej, jeg ved ikke, hvem det er. Det er hans passer, tror jeg. Tak! Jeg elsker også dig. Du er sød. For en grøn. Folk tror, vi er bøse nu. Det... Nej, jeg synes også, du er sød. Ja, Shen, brødrester, hvad sker der? Hvad? Nå! Jeg skal have nye batterier til Gameboy. Ja. Nu gør den. Nu fik jeg skiftet batterier. Nu fik jeg endelig sat batterier i. Ja, jeg fik lige skiftet batterierne. Ja. Nu er det, du selv. Ej, vi får en fucking Twitch, hvad sker der? Og Veigar, ja! Ja, og de har 2 AD carries. Great. Og Shenson er fucking tanky. Fuck, vi er top. Hvem fanden er top? Er det Lucian eller hvad? Ja, det må være for Veigar midt, og Shen er jungle. Ej, det er godt. Noget kan jeg godt sige, at Leona, hun er faktisk top. Så Pono vind. Nej, Leona hun er support. Hun er exhaust. Jeg tror faktisk det er Twitch, for at være helt ærlig, for han har barrier. Ja. Lige meget hvem af dem der, ikke også? Han får det rigtig hårdt. Jeg stunner, og du går bare amok. Ja. Jeg undskylder for, jeg glemte. Det var nederen bøvs, det der. Jeg har faktisk lagt mærke til, at jeg er altid så fucking klam med dine videoer. Jeg bøvser altid. Det er skønt, ikke? Det er sådan, folk lægger mærke til mig. Nu har jeg sgu ham den gammel med igen. Ja. Hvad sker der med de der muskler, Renekton har, mand? Er det sejt, ikke? Og så var totalt neongrøn-agtig. Sådan rigtig tegnefilmsk... Hvad det hedder? Krokodille. Jeg elsker de der solbriller, der på. Ja, mand. Det er mega fedt. Vi var det eneste, der havde skins, var det ikke? Det lader jeg slet ikke mærke til. Jo, det er vi faktisk. Jo, også på den modsatte hold, der var der ikke nogen af dem, der havde skins. Det er det. Bam. Jeg elsker det sådan en livredder ting, han har som våben. Fuck, hvor det godt. Ja. Og når, hvad det hedder, han der stun-effekt på, ikke? Så kommer der grønne bobler rundt om ham, som om han er i vandet. Fuck, hvor nice. Og han bliver lidt mere mørkegrøn. Welcome the havoc. Ja, jeg skal vise dig noget, når jeg kommer op til tårnet. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg kigger. What? Er det ikke fedt? Det er mega nice. Hvor fedt. 30 seconds until minions. God. Ja, jeg ser mit. What? Do I have someone in my teeth? What? Jeg skal også det her. Prøv at se, hvordan han ligger. Come back when you've collected all the bits of yourself. Han er mega awesome. Lasses cannot escape me forever. Du får også bare høre nede i teksten, eller nede i chatten der. Du skal sige tak, din idiot. Det er det samme. Minions have Det er det samme. Thanks. Destruction approaches. Nå. I level 3, der går vi bare amok, for så har jeg alle mine Ja, sammen her. Jeg er stadig lidt spændt på, hvem der faktisk er midt.
Lavish brutality. Mine is awesome as well. Det er ham. Fedt. Hej. Ah! Det var da hurtigt, vi fik ham til på flash. Chopping block. Mig! Det var jo. There is no Jeg prøver ikke Night på mig til næste gang, så er han død. Han har brugt flash, og hvis vi begge to flasher ind i ham, ikke? Så det kunne fandme grine. Ja, det kunne det fandme. Jeg vil bare gerne have stun, så jeg er rigtig glad. Der er bare ikke klam. Hold her, vi har. Det er det, jeg sagde ved Nectar Bureau. Det var en hold. Ej, fuck, hvad sker der? Nasus cannot escape forever. Hvad var det? Det gjorde jeg bare ikke. Fuck, hvad noget. Ja, jeg fuckede op. Chaos will Jeg sagde først level 3, det er ikke nu. Ja, shit, først, hvad sker der? Mig, goddammit. Ej, jeg vil ikke gå tilbage på level 3, det vil jeg simpelthen ikke. Men til gengæld så får han mere XP, end vi gør. Han er allerede level 3 nu. Ja, det er sindssygt. Men det, Ja, vi er næsten level 3, shit. det er fordi vi deler XP'en, det gør han ikke, han har det hele for sig selv. Ja. Det vil rigtig gerne. Det bliver vi... Jeg bliver... Sådan Sådan der. der. Så vil jeg gerne lige til... Nej, jeg vil gerne lige have lidt på. brutality. Så når han kommer frem, ikke, så er det bare skønt. Så skal du i hvert fald være klar til at være med. Ja. Who's next on the chopping block? Nasus cannot escape me forever. Til gengæld fik jeg ikke på flash, det er så rigtig godt. Så er der nogen af os, der har brugt den. Lavish brutality. Bare det ham værre. Ja, han købt booster og sådan noget? Nej, det har han ikke engang. Nej! Det gjorde du bare ikke, dude. Jeg skulle lave sådan et andet sjovt angreb, det fik jeg så ikke lige gjort. Ja, sådan. Hvad sker der? Jeg døde jeg næsten på det, men alligevel. Tilbage nu, dude. Så kommer jungle hoppende lige pludselig. Ja, ja. Destruction approaches. Du kunne godt sagtens komme ud af tårnet, du er næsten fuld liv. Og du har ikke flash, ja, du skal i hvert fald også kunne slippe væk igen. An ally has been slain. Så Frozen er lidt nok ikke for det. Chaos will follow. Vi følte den bare, da vi dræbte ham, mand. Er du sindssygt, vi følte den? Jeg kan godt lide, at vi begge to bare wasted flash fuldstændig. Welcome. Vi begge to wasted, men vi fik ham. Ja, ja. Men for 2 flashes. Og det var ikke engang det, der kræver, at vi dræbte ham. Ja, det er lidt lort, men vi fik ham. Det gjorde vi. There is An no enemy has been slain. Det er det, der er det vigtigste, at vi fik ham. Uden at dø på det. Ja, det er det. Og så er vi begge to meget tæt på det. Jeg var nok ikke. Du var. who's next on the chopping block. Sådan der. Ah, fuck. Det er mit, jeg ikke har på minen, og så kan jeg bare op for ham, og så stunner jeg. Det er lidt ligesom din kamp. Lavish brutality. Jamen, jeg kan bare godt lide at bruge begge to på ham. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, så brug kun nummer 2, når han er ved at slippe, når han er ved at løbe. Ja. Pieces. Det er jeg til at lære. Nasus cannot escape me forever. Var du klar? Jeg kan bare lukke den der, så lukke det over, mand. Ja, prøv at kigge på mig her, ikke? Ja. Prøv at se. Nothing will stop. What? Det var nice. Det er den der ting, hvor jeg gør, som jeg stunner. Ah, hvor fedt. Også når jeg gør det her, ikke? Så prøv at se, hvis der kommer sådan nogle bobler efter mig. Nice. Det er mega nice. Ej, men det er godt lavet alligevel. Ja, ja. Det gode er bare med det, han er ikke, hvad det hedder, mana eller noget som helst. Ej, det er der er stadig cooldown på dem, ikke? Stadig.
Jo, det er ligesom med Garen. Destruction approaches. Så er der bare mig, der kun kørt de folk med mana pisse til. Nej, det er nu her. Jeg er til det bare. Det var du med heldig på, at du ikke blev ramt af, mand. Det var også irriterende, Han Hank. bruger ud. Godt nok en waste. Light meat. Jeg glæder mig til vores ud. It's all the same. Det kommer til at blive awesome. Du står under min ud. Bom, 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 bom. Slain. Shit, væk. Chopping block. Jeg kan ikke engang redde dig, tror jeg. Jeg er død. Ja! Jeg slår ham. Hvor er det godt? You have slain an enemy. 8, 7. Hvem gør den af derovre? Så vi ringer mig frem nu, ikke? Så det er. Jeg er stået af, dude. Ja. Jeg kan også godt forstå. Ej, det er fint nok. Vi er kill for kill. Jeg er selvfølgelig lidt ked af det, der er et spil for det. Ja, det er fint. Shit. Der var lidt for kort til... Hvor langt hedder det? Ja. Nej! Det var ikke fair. Who's next on the Ad. chopping Fin block? jungler coming. Ad. Ude i junglen også. Udover det hele. Udover hele junglen. Det er meget spærmt, så. Dirty mind. Dirty man. Oh, you're dirty boy. Enemy You're killing dirty spree. boy. Dirty boy. Hvad? Nej. Nope. Jeg Jeg kan kan ikke snakke. måle lige nu. Nej. Jeg er sådan level 7. Det er bare en minus, så er det level Ja, død du, eller hvad? Hvor meget mangler du for at blive level 6? Ja. Okay. Lasses Jeg cannot kommer escape me fra forever. vandet af. Jeg ved ikke, om han så det der. Nej, han står i busken lige nu. Ah. Er du klar på ham? Ja. Welcome the havoc. This is Killing spree. An ally has been slain. Han er bare OP, han er. Hvis Ja. man kan finde at spille ham. Det er det. Og nu har jeg også fået min ud til. Fedt. Man kan jo ikke gøre noget, vi to... Altså, jeg er sådan lidt tank, ikke? Og gør rigtig meget skade. Du er bare rent damage. Ja. embrace the jaws of death. Han er ny igen. Ja, men der er jo rimelig lang vej til der, hvor han er til herovre. Det tror jeg ikke, jeg nå for det. Ja, hvor er han kommet? Hvor er han kommet? Ej, okay, det var ikke meningen. Ja, den dør jeg af, den der. Jeg kan ikke engang An sprede ally det. has been slain. Det er okay, det. Ja, kill for kill igen. Jeg tager den bare. Det er fint, jeg kører. Jeg gør det. Jeg gør det bare. Jeg kan godt lide at dø alligevel. Destruction approaches. Jeg må godt komme med under tårnet, så bliver jeg glad. Altså, jeg gjorde det selv, at jeg stunner ham igen. Nej, det var sjældent sidste gang. Stadig ikke godt. Lad os se, hvad skal vi have? Vi skal ikke have det. Hvor gætter jeg fået? Skal det være. Welcome the havoc. Kan man gætte? Jeg vil ikke engang kigge. Tiamat vil jeg gætte på. Ja. Ja. Den glemmer du aldrig engang, ikke? Escape me forever. Ja, det vil jeg også lige at se videoen. Og du har fået den der patient, fuck hvor nice. Det var bare. Chaos will follow. Hej.
Hej! Sorry, det er jo Jamen, jeg vil ikke bruge ult. Nej, men jeg skal bare til at bruge den der. Jeg er så fucking dum, han er. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget. 5, 4, 3, 2, 1. Nu kan jeg stoppe ham igen. Jeg elsker, du tæller op til. Retreat. Ja. Det kunne lige hvis han... Det er også bare sådan, så du ved det. Du kunne se en gauge her. Ingen danger. Total climax. Han har ikke set mig. Hvad flasher ham? Det er fint. Det kan han ikke gøre igen. Åh, shit. Jeg kan rigtig gå efter dig. Og sådan udelukkende dig. Jeg har ult klar. Det er fint. Lad os gå med dem. Jeg har også ult. Lad os gøre det. Bare på Lucian. An enemy is unstoppable. Ja, okay. You bitch! Nej. Det skete bare ikke, det der. Hvad laver jeg? Nej, hvad laver jeg? Nej. Down. Så kan jeg lige kill væk. Ej, han var så fucking tæt på at dø. Hvad sker der? Fuck, hvor var det fail, det der. Yep. Så har jeg en 4-1 score. Oh my god. Hvem siger eller hvad? Nej, mig. Okay. Destruction approaches. Og til gengæld, jeg indrømmer godt, at jeg tog minimum 1 kill fra dig. Så Ej, det det er var godt. med vilje. Jeg skulle ikke, jeg skulle ligeglad. Har jeg fået dræbt den, så skulle jeg altid ligeglad, om jeg får dræbt den. Eller om jeg får dræbt nogen leg. Har du købt books? Ja, din bitch. Derfor løber du hurtigt af mig. Og det er fordi, jeg har købt sådan nogle specielle, eller jeg afglemt dem sådan nogle There is specielle nogle. no Så retreat. når jeg ikke er i combat i 5 sekunder, så løber jeg endnu hurtigere. Hahaha! Det er fint nok. Husk den. Tjek den. Husk. Jeg bedre mig i lang tid. Embrace the jaws of death. For Senna. Fuck, hvor er han lort, mand? Hvad sker der? Det er for at dræbe mindelsen, så kan vi ikke få en tog. It's all the same. Han prøver at sænke os. Stadig dumt. Ja, ja. Ja, du prøver så meget ved. Er du klar? Jeg ved, Shen, han kommer om lidt, dude. Det må han også gøre. Ej, så fik jeg ikke. Så er det. Ja, han er på vej. Nasus cannot escape me forever. Hun siger ned også, der er en jungler i hvert fald. Så må vi tage ham sammen. Dude, du er for hurtig. Nothing Åh, shit, der er en Shen. Jeg skal bare lige op og få noget lifesteal, tror jeg. Ja, selvfølgelig. Who's next on the chopping block? Har han brugt ult, eller hvad? Sådan Jeg han brugte bare ult, vækker. Nej, shit. Jeg synes bare sådan en puff, så var han vækker. Okay, Timo har brug for hjælp. An enemy has been slain. Kom så. Nasus cannot escape me forever. Executed. Oh god. An enemy has been slain. Destruction approaches. Så får vi næsten ved til tårnet, tror jeg. Og vi har ikke mistet en eneste tårn endnu. Hvor godt. An enemy has been slain. Det går jo, at vi er 2 kills bagved.
men de har til gengæld fået 2 tårne mere. Fight has Prøv at se, hvad jeg lige fik. Dark meat. It's all the same. Ja, du, man. You too, du. Carnage. There is no Nope. retreat. Jeg giver mig bare herinde. Hvad sker der for det? Vækker, han kan ikke finde ud af at spille vækker. Chaos will follow. Show me a path. Nå, skal du passe på Shen, han er i live igen. has been slain. Ja, men han har ikke noget liv næsten. Ja, han er så død. Fair nok. Han er ikke i live igen. Han er inde i en svamp. Shit. Shit. Enemy is dominating. Welcome the Havoc. Og Lucian er midt. Jeg kommer herfra. Ja, okay. Så vil du godt gå på ham nu? Nothing will stop me. Okay, ikke mere. Ikke mere. Åh, shit. Fuck mig, han rammer, mand! Who's next on the shot? Bare tilbage. Det er godt, at jeg ikke har lyst til at bruge skole. Destruction approaches. Ja, okay, der er 3 midt, så skal jeg Your ikke. turret has been destroyed. Ja, Bruce. Has been destroyed. Hvad fanden er det, jeg gør, mand? Jeg kan ikke gå alene derinde. Ja, hvad skal jeg? An enemy is Jeg er gone. nødt til at klare sig. Jeg... Okay, jeg griber før jeg gør. Chaos will follow. Nej, så rammer hun ikke engang. Hvad slår han eller sådan noget? Ja. Og så når den har været der et stykke tid, så stunner den. Embrace the jaws of death. Hvor jeg dog hader den cooldown på den der. Jeg ved sgu ikke, hvor meget han skader. Lavish brutality. Okay. Ja. Det var da bare meget spøjs, at jeg ikke blev stunnet, så jeg gik ind i den der rundring der. Ja. Oh shit. Nej. 7. Åh, jeg lige lavet med 4. Shit. Lazarus cannot escape forever. Shit, det var tæt på, mand. Ja, sorry, at jeg ikke lige fik hjælp det der, dude. Nej, men jeg er glad for, at mit ult giver mig liv. Oh shit. Hvad fuck var det, der var det? Der var en Twitch, Mm. som hvis han havde skudt mig, så er jeg død. There Ja. is no retreat. Let's see what they do. Oh, okay. Send you, motherfucker. Jeg føler lidt for den, faktisk. Nothing. Okay, er du klar? Det var jeg åbenbart ikke. Ashes and dust. Ej, så bruger han ult igen. Det var utroligt. Pieces. Hvorfor går det ikke engang? Kun... de idioter, man skal ikke engang med. Welcome the Havoc. Okay, er du klar på Lucian? Ja. Sådan der. Shit. Jeg har lige været til tårn der. Double kill. Åh, du fik ham. Killing spree. Jeg har brugt en night på ham. Lad os ikke se. Nå, så er det godt. Destruction Ja, approaches. hvis vi ikke havde gjort lidt mere skade på ham, så havde han ikke været død. Det er det gode ved det, man skal aldrig fokus tanken først.
Ej, vi fik det. Jeg fik dobbeltkill, men hvad sker der? Sker der? There is no retreat. Så kom så. An enemy is legendary. An enemy has been slain. Vi skal få nok ham, det der fucking Twitch med. Nej, jeg ved. Okay, fair nok. Fedt. Ja, det er derfor... Hellere, det kan godt være, at de får en drage, men fik 2 kills ud af det. Ja. Ikke den skal have. Den der skal. Ja. Nu er det min tur til at snart tier, mand. Det er altid det første, jeg starter med. Den er fandme også god på en Renekton, synes jeg. Ja, jeg har fået rød buff. Fedt. Nice. Last Det var sikkert, at jeg ville dræbe sjældent der. Ja, det passer nu meget godt. lavish brutality. Der var svampe over det fucking hele med. Det er sgu godt. Nej! Reveal what is hidden. Chaos will follow. Nu vil jeg altså gerne det tårn der. Ja, nu tager vi den. Nu er jeg ligeglad med ham. Nej, Shen, han giver ikke noget som helst skade. Så det er kun Baker, vi tænker på. Au! Virkelig, jeg gik ind i en fuck, hvor jeg nederen. Nej. Hold nu op. Jeg ved ikke, hvorfor hun gjorde det der. Jeg ved bare, jeg vil gerne vil væk. Det virker ikke. Skal han twist der? Fuck. Jeg tror, jeg går ned og nakker. Fuck, jeg har brugt min ulti. Så tror jeg ikke, jeg kan tage ham. Your team has destroyed Jeg fik Shen med. It's all the same. Jeg går ned til Twitch. Eller, jeg går ned til Twitch. Jeg har en has been destroyed. Kasser, ja, kasser. Nej, hvad laver hun? An ally has been slain. Kasser, Timo. Ja, Timo, hvad sker der? An ally has been slain. You have slain an enemy. Shit. There is no retreat. You have been slain. Den Leone der havde jeg ikke lige set. Oh, shit, hej. Ja, ikke? Hun er der bare lige pludselig. Hvad så? Ja, det er både Shen og Leona og Lucian, de stod der bare. Ja. Selvfølgelig. Ja, jeg fik en. Welcome to Havoc. Who's next on the chopping block? Hey ho, jeg er sej, hey ho, jeg er rigtig sej. Okay. Fuck, hvor vi seje, vi er bare det eneste, der ikke bliver ramt af den. Yep. Tænk ikke have de to sammen der, Shen og Leone der. Det er fandme irriterende. Ja, de er med OP sammen der. Ja, vi har en kan jo sammen med dem, så ja, så er det. Jeg ved ikke lige helt, hvad vi gør. Nej! Sorry, det var alt risikabelt. Åh, du ved det. Okay, så bliver jeg også en tjer. Virkelig?
Så gik min fucking ulti ikke op på de andre. Nå. Og de har buffet hendes ult. Det synes jeg er nice. Ja. Det er din. Ja. Så du ved, Jita han gør det der, hvor han ikke kan blive target, når han bruger Q, ikke? Ja. Normalt så plejer det at stoppe din ult, hvis den ikke har flere targets. Det gør den ikke mere. Fedt at de gør. Destruction approaches. Det der med, hvis du for eksempel kun er Yi mod dig, og han så bruger Q, sådan så din ult den burde stoppe, så gør den ikke mere. Det synes jeg fandme er fedt. Nå, nice. Carnage. Jeg havde vel ikke noget. Jeg er en krokodil. Ja. Ich bin eine Krokodil. Åh nej, nej, lad være med at give det på hovedet. Ich bin Snappi. Ja, det var Jeg skal ned på den her fucking tower, den har ikke skide liv. Ja. Fuck dig, Så kommer det shit. igen, jeg er ligeglad. Your team has destroyed a Så turret. kom shit, jeg er ligeglad. Nej, jeg er ikke ligeglad. Åh godt, nej. Døg! Ej, jeg gider ikke det der tower damage der, men det er ikke fair. Bare løb det, bare løb, bare løb, bare løb. Og det var det var sådan skrot-agtigt. An enemy has been Fedt. slain. Fedt. De lige ulykke efter mig. Oh my god. An ally has been slain. Ace. Ja, okay, fair nok. Så Tak, skal jeg jo fedt. bare push. Push it, push it, push it, push it. Jeg kommer nu. Så brug en. Sådan der. Gør jeg også. Det er så dejligt, man. Has been slain. Det er godt noget, It's du all gør. the same. Ja, Fiora, hende kan jeg sange på. Your Bam. team has destroyed an inhibitor. Jeg skal Ej, det er under. lige så meget. Next on the chopping block. Jeg ved godt, hvad jeg faktisk gerne vil have. Den røde buff. Ja. Your team Jeg går på has sådan, jo. destroyed a turret. Laxus cannot Den blev taget. Ja. Så min sikkert også blev taget. Haha, nej! pieces. Ja, nu burde jeg så rød til. Oh shit! Hvad nu? Ja, jeg fik bare lige helt på en Lucian. Okay. Hvis vi nu havde været klar, ikke, så er jeg fucking nakket ham. Så fik jeg fandme også min blå buff, fucking nar. There is no retreat. Jeg skal ikke hilse på den Twitch der. Hold back! Carnage. Jeg ved ikke lige, hvad den timer han laver. Altså, nu har jeg dræbt Trish 2 gange, så han er Ja, bare... okay, han leger med ham fuldstændig, mand. Og hvad laver han? Han går sagtens snærm. I'm alive, bitches! Okay, jeg giver bare ikke meget skade. Du gør ikke? Dominating. Oh shit. Approaches. No. Væk med sig, dyb, væk med sig. Ej, jeg vil faktisk gerne redde den timer der, hvis han kommer ikke fedt for det gerne til gengæld. Ikke? Så vil jeg mere gerne redde mig selv. Chaos will follow. Det er lige ramt på mig. Jeg står her og beskytter dig dybt. Super. Så føler jeg meget mere selv. Og du er ikke. Welcome Så back. kaster jeg. An enemy has been slain. Så skal jeg have en clean. Jeg skulle ikke have brugt min ulti på Twitch. Ja. Fik I ham? Ja, jeg ved også. Det var, nu har jeg bare lige 99 sekunder tilbage på min ulti, ikke? Når jeg godt kunne bruge dem måske på en teamfight eller sådan noget. Åh, det går. Jeg har ult. Nej, jeg bliver slået. Fedt.
You have slain an enemy. Hvad? Det er ikke så svært. Og det pludselig, det skadede jo ikke en skid. Og den der hydro der, ikke også? Husk du at aktivere den. Brutality. Hvad? Nogle gange. Den er fandme også god. Jeg har det med at glemme ting. Ja. Okay, mangler der ikke nogen her, eller bare mig? Chaos will Lucian ser. Sjældent der. Illusion. You have slain an Det var en enemy. illusion. Yep, der var en Lucian. light meat, dark meat. It's all the same. Killing spree. Hold kæft, hvor er jeg god, man. Jeg får kæft hele tiden. There is no retreat. Det får jeg kill igen, mand. Hold kæft. Shuddering Jeg tror, det er kill nummer 4, mens jeg redder det her. Ej, men! Hvad sker der? Jeg får hente, mens jeg redder det her. Fuck nej, fuck nej, fuck nej, fuck nej, fuck nej. Okay, skal vi sige 6? Det er 6. Monster. Your team has destroyed an inhibitor. Åh, shit. Ved du? Ja, som dør bare nu, mand. Skal vi tage Trinity Force? Åh, faktisk en sunfire. Ja, det er næsten det bedste. Jeg tror det er godt, vi begge to får dem. Nej, men nej, det skal vi ikke sunfire skal have. Det er... The enemy's inhibitor is respawning soon. There we have it. Nu skal den der... Randoms Omen, som er tæt på folk, så slår jeg deres movement Your speed. team has destroyed a turret. Det er rimelig godt. Især når du også har hydra. Jeg tror bare, jeg kører... Ja, du behøver det ikke, fordi du skal bare gå fuld damage. Det er mig, der skal være tanky. Jeg skal tænke på Sunfire Arcade, den er også rigtig god, så jeg kan... Så når jeg kommer tæt på dem, så skader jeg dem stadig. Ja, det er bare alt for lidt. Og prøv at se svampen, som der ramte Twitch. Han dør nu, mand. Jeg kan også se den der. Ja, hvor er det godt! Hvor er det godt! Hvor er det godt! Just got through. Det er så derfor, at alle hader Timo. Ja, kom der. Lige mod mig, kom der. Hej! An enemy has been slain. Oh, Chaos will fall. Keep off the shrooms, man. ja. Nej, de får den tilbage, okay, fair nok. Vi tager den der bare igen. Ja, ja. Skal ikke være det? Your team has destroyed an inhibitor. Pieces. Åh, shit. 2 tårn, det kan være... Det kan godt gøre det. Ej. Hvor er du hen? An ally has been slain. Shit. An enemy has been slain. Double kill. An ally has been slain. Destruction approaches. Jeg tror, jeg tager deres rød. Jeg gør ikke, jeg tør ikke gå alene. Det gør jeg nu. Det er lige før jeg har overvejet attack speed. Du går alene, mand. Brutality. Ja, ja. Jeg kommer ned til dig. Jeg plukkede bare lige til mig. Det håber jeg lige var okay. Work the havoc. Nu har jeg en lever her. Jeg har også en leon. This is open. Så vi skal gå mod Lucian, hvis vi skal gå efter. Naxxus cannot. Ja, Lucian er nok den, der gør mest ondt. Ja, leverne gør slet ikke ondt.
Hvor fanden har hun givet... Nå, det fører at give en livestream. Who's next? Chopping block. Jeg vil lige meget med gå for blå. Det behøver jo ikke hjælpe dig at lytre. Ja, men det er bare så vi er sikre, ikke? Så... Nå, jamen, der er ikke nogen i nærheden. Vi holder dem nok tilbage, tror jeg. An enemy has been slain. Ja, det var ikke svært. Jeg er bare lidt bange for, at de kommer hoppende lige pludselig. Så de giver sig med... Okay, ikke? You have slain an enemy. Det var den vække. Åh, det er så. Ej, Okay, hans ulti... sindssygt, han kritter, mand. Hans ulti gjorde ret ondt. Det havde jeg ikke lige regnet med. Jeg tænkte, ja, det gør sgu da ikke så ondt. Fuck! Ja, han kritter hele tiden. Sindssygt, han gør. Tænker han bare intet liv, mand. Det er bare sådan... Hvis jeg først bruger stun på ham, ikke så er han færdig. Begge to? Nå. Ja, ja. The enemy's inhibitor is respawning soon. Go, Timo! Ja, det var det ikke. Hvad gør han? Nej, det er... Bare løb, Timo, løb, Timo. Løb, Timo! Tag tower lige før. Det kunne være fedt, hvis han lige tog tower hurtigt, så var skrevet. Ja, ja. Det var nede. Oh, Ja, det er blank. Shutdown på shutdown. Løb, det er blank. Run, bitch! Hun kan ikke komme væk fra Shen. Jo. Nothing will stop me. Bro! Hvis jeg kunne, så ville jeg teleport. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig. Hun overlever kraftedeme. Who's next on the chopping block? De får så en mægtig overraskelse, de der klovne der. Hej. Embrace the joy. Nå, nederen. Hvorfor har jeg den ikke nu? 3, 2, 1. Hvad fanden siger jeg tager? Bare tag Shen. Cannot escape. An enemy Yeah, has no. been slain. Jamen, Tag tower. Bare tag tower. Your team has destroyed a turret. Der kunne jeg rigtig godt bruge den omen der. Ja. Jeg dør hele tiden, det lort. Fuck! Please survive. Han spiller altså rimelig godt, den Twitch der. Ja. In pieces. Okay, jeg kan juke ligesom det blank. Destruction approaches. Den Twitch, mand. Fuck, hvor er han irriterende. Han gør mega ondt. Twitch han er også en late game hero. An enemy Sådan has der, been mand. Han slain. er vildt nem at dræbe. Ja, han er totalt squishy, men totalt late game alligevel. Is respawning soon. Han er sådan en, taler lidt. Åh, shit. You have been slain. Men nu har jeg omen. Jeg er næsten blot første. Det var faktisk kun et item. Han spiller. Bare for hyggens skyld købe Infinity Age. Killing spree. An ally has been slain. An enemy has been Ej, det smukt, det fucking der. bitch! An enemy has Han been killstillede slain. den der. Det er Timo, eller hvad? Ja, han gjorde. Ace. Nå, vi vinder nu. Der er kun Twitch. Og husk at passe på ham. Watch Twitch. Your team has destroyed a turret. Ja, sådan dude. Så vinder du lige for os. Ace. GG well played. An ally has been slain. Victory! Det var en fed kamp. Ja. Nice one, nice one. Jeg synes, det skal All gå. hail the shrooms.
Nå, men tak fordi I så med. Jeg har andre videoer på YouTube. I søger bare på Kalsifer TV, og så burde de meget gerne komme fra. Hej!